Jeg hedder Søren. Hvad hedder I? Okay, dårlig joke. Men jeg har jo været så heldig at få lov at starte dagen op i dag. Det har jeg glædet mig utrolig meget til. Og det har jeg, fordi jeg en gang for mange år siden havde den oplevelse at undervise i en 7. klasse. Det var en stor oplevelse. Og jeg husker, jeg tænkte, det var da utrolig så meget energi, de har, de unge mennesker. Og jeg tænkte også, bare jeg en gang i mit liv kan få lov at stå foran 500 af dem. Og det har jeg jo så fået lov til i dag, så jeg har glædet mig rigtig meget til at møde jer og sætte den her dag i gang. For det bliver virkelig en fantastisk dag. Og det gør det jo, fordi I skal, hele temaet i dag er motion og bevægelse. Og vi ved jo godt, at hvis der er noget, man bliver glad af, så er det at bevæge sig. Især når det foregår sammen med andre. Og det gør det jo